Måske om 40 år vil denne her 1 liter vand kunne give lige så meget energi som 300 liter olie, oven i købet uden at forurene. For at kunne få 1 liter vand til at give lige så meget energi som 300 liter olie, ja, så må man kunne lave fusionsenergi. Og det tror forskerne faktisk er realistisk et stykke ud i fremtiden. Velkommen til Viden om. Fusionsenergi, det er drømmen om at efterabe det, som hver dag sker op i solen, og lave energi ved at få atomkerner til at smelte sammen, altså fusionere. Det kræver, at man har et kraftværk, hvor temperaturen kan komme op omkring 200 millioner grader. I dag der skal vi på besøg hos fusionsforskerne, som arbejder med et af de største forskningsbudgetter i Europa. Og vi skal indenfor på verdens største fusionsforsøgsværk i England. Men først så skal vi en tur til solen og se, hvad der egentlig sker deroppe i naturens eget kraftværk. Solen er vores nærmeste stjerne, og ligesom andre stjerner er solen et gigantisk kraftværk, der udspyr energi, varme og lys. Solen består især af de 2 letteste grundstoffer, brint og helium. I solens indre er der 15 millioner grader varmt. Ved en så enorm temperatur vil alt fast stof for længst være smeltet. Alle væsker er fordampet og blevet til gasser. Faktisk er det så varmt, at alt gas er blevet til plasma. Plasma betyder, at atomernes almindelige strukturer er brudt op. Elektronerne har frigjort sig fra deres kerner og bevæger sig frit omkring. Og i denne kæmpe store kogende atomsuppe er det så varmt, at brintkerner begynder at smelte sammen til heliumkerner. Og når 4 brintkerner i en kompliceret proces smelter sammen, fusionerer og bliver til en heliumkerne, så forsvinder en lille smule af kernernes masse. Denne lille smule masse bliver omskabt til enorme mængder af energi. Energien stråler ud som varme og lys i alle retninger. Hvert sekund omdanner solen 4 millioner tons af sin masse til energi. Det er kun en mikroskopisk del af solens energi, som rammer vores jord, men alligevel er den forudsætningen for alt liv. Solens energi er også grundlaget for stort set alle vores energikilder, hvad enten vi henter energien direkte som solvarme, eller får den fra vinden eller vandet, eller som kul, naturgas eller olie. Som vi hørte, så er der så varmt oppe i solen, at alt er blevet til plasma. Det er sådan, at grundstoffer kan være på 4 forskellige former, og de 3 første, det kender man jo altid fra for eksempel vand. Hvis man har vand på fast form, nemlig is, ja, så ligger alle atomerne helt stille. Men begynder man så at varme op på det, ja, så bliver det jo til flydende vand. Så begynder atomerne at bevæge sig lidt, og bliver man ved med at varme på det, sådan at det bliver til vanddamp eller til gas, ja, så begynder de jo så at fistre rundt de her atomer. Hvis nu man bliver ved med at varme på denne her vanddamp, ja, så begynder gasmolekylerne at gå fra hinanden, og hvert atom bliver splittet op i sin kerne og sin elektron. Og det er lige præcis den her tilstand, man kalder for plasma. Det er sjældent, at man finder stoffer på plasmaform her på jorden, men faktisk så er der plasma i noget så dagligdags som et stearinlys. I sådan en flamme her, der er der så varmt, at man har plasma, og især lige inde omkring væggen. Og et lyn på himlen, det er faktisk også plasma. Så er der sådan et lysstofrør som det her. Når man tænder for det og dermed sender en strøm igennem det, ja, så bliver det til et plasma, som lyser. Det betyder altså ikke, at al gassen inde i lysstofrøret er på plasmaform. Det er temperaturen simpelthen ikke høj nok til. Men ligesom vand jo både kan findes som vand og som damp ved stuetemperatur, ja, så kan plasma og gas også godt eksistere samtidig. Og ligesom at alt vand det vil blive til damp, når det koger ved 100 grader, ja, så har alle stoffer en temperatur, hvor de endelig vil gå fra gas til plasma. Inde i det her rør, som står og larmer herover, der har jeg også et plasma. Og prøv engang at se, hvad der sker, hvis jeg holder nogle magneter hen til det. Så kan jeg ligefrem
stå og skubbe med magneterne og skubbe med plasmaet rundt på den her måde. Det her det sker, fordi plasmaet består af en suppe af atomkerner og elektroner. Og de svømmer frit rundt mellem hinanden. Og da atomkernerne jo er positivt ladet og elektronerne er negativt ladet, ja, så er hele plasmasuppen herinde også elektrisk ladet. Og dermed så bliver det så magnetisk. Og det betyder med andre ord, at man kan kontrollere sådan et plasma i et magnetfelt. Hvis nu jeg havde magneter nok og sat dem ind på den rigtige måde, ja, så kunne jeg få plasmaet til at stå og svæve, sådan at det slet ikke rørte ved glasset inde i lysstofrøret. Og da plasmaet jo skal være over 100 millioner grader varmt for at få fusionsprocesserne til at gå i gang hernede på jorden, ja, så har det jo stor betydning, at man kan kontrollere det i et magnetfelt, sådan at det ikke rører siderne på den beholder, man gerne vil have det opbevaret i. Nu skal vi til Risø, hvor de danske fusionsforskere holder til. At efterligne solens fusionskraftværk her på jorden, det er Henrik Bindslevs og hans kollegaers drøm. Henrik Bindslev er leder af fusionsgruppen her på Risø, hvor 20 forskere og Ph.D.-studerende arbejder med at forstå fusionsprocesserne. Din neutron, at den her partikel, som vil have utrolig meget energi, den er vi i stand til at måle. Deres mål er at tæmme fusionen, så vi kan bruge fusion som energikilde. Vi skal finde nogle energiformer, som ikke ødelægger vores miljø, og som samtidig kan række langt ud i fremtiden. Der er ikke så mange muligheder i virkeligheden, hvis vi prøver at kigge os omkring. Og fusion er, hvis det lykkes, når det lykkes, så vil det simpelthen være en gave til os, til menneskeheden. Fusionsenergi får man ved at få lette atomer til at smelte sammen. Almindelig brint er det enkleste og letteste atom, der findes. Brint har en proton som kerne med en elektron svævende omkring sig. Men for at kunne lave fusionsenergi her på jorden, skal man bruge 2 specielle typer af brint. Den ene er tung brint, deuterium. Her består kernen både af en proton, den røde, og en neutron, den hvide. Meget tung brint, tritium, hedder den anden af de specielle brinttyper. Tritiums kerne består af en proton og 2 neutroner. Forskerne varmer en blanding af deuterium og tritium op, så det bliver til plasma. Elektronerne frigør sig, men i kernerne er neutroner og protoner stadig sammen. Når temperaturerne når op omkring de 200 millioner grader, går kerneprocesserne i gang. Deuterium fusionerer med tritium. Der bliver frigjort en masse energi, og der bliver skabt en heliumkerne og en løs neutron. Det tunge brint, deuterium, finder man lige her i vandet i Roskilde Fjord, lige uden for Risø, ligesom i alt andet vand i verden. I 1 liter vand er der 33 milligram deuterium, og i Roskilde Fjord, de øvrige fjorde og i verdenshavene er der deuterium nok til at give os energi i milliarder af år. Men hvad så med det meget tunge brint, tritiummen? Hvor får man det fra? Ja, inde på Risø er Henrik Bindslev ved at finde en klump lithium frem til os. Men nu vil jeg tage klumpen ud. Der er 25 gram. Lithium er et let metal, og lithium kan man lave om til tritium. Ja, jeg kan se, nu skinner det lidt dernede under rusten, når man så må sige. Og en af de ting, der er godt ved, at det lithium, vi skal bruge, det er, at der er temmelig meget af det rundt omkring på jorden, og det er ikke koncentreret et sted. Det er altså spredt ud i miner over det meste af, eller forekomster, som kan hentes op ved minedrift over det meste af jorden. Nu får jeg lidt en god flis af. Antallet af partikler, der kommer, det er... Denne lille lithiumklump vejer 25 gram, men hvor meget energi kan der komme ud af sådan en klump? Det giver Henrik Bindslev sig til at regne ud. 17,5 MeV. 2 gange 10 i... Nej, der er 7. der, fordi der er 17. Ved du hvad? Det her, det svarer til 1 gigawatt time. Altså det vil sige, det er lige så meget, som der vil komme ud af
et stort, moderne kraftværk Ja, på en time. mere end det største kraftværk, vi har i Danmark i en time. Med andre ord, den lille klump her, den har lige så meget energi i sig, som 100 tons olie har. Så har vi sammenligning. Det betyder, at hvis det lykkes at skabe de her fusionskraftværker, og man har sådan en lille klump lithium som denne her, og så 215 liter vand svarende til tynden her, ja, så er der brændstof nok til at lave lige så meget elektricitet, som en gennemsnitsdansker bruger på et helt liv. Vand og lithium, det vil kunne erstatte kul og olie, og vores dages spildprodukter, som f.eks. kuldioxid og svovldioxid, ja, det vil blive erstattet af gasarten helium. Et stort fusionskraftværk, det vil typisk producere 2 kilo helium om dagen, og det kan man bruge til at proppe i balloner, eller bruge til at køle med, forske eller til dykning. I solen der er det nemt at have fusion. Solen er jo enorm og trykket så højt, at processerne kommer i gang meget hurtigt. Desuden så er der så meget brint, at nogle af brintkernerne de kan simpelthen ikke undgå at støde sammen på den rigtige måde. Det er straks meget svært at få dem til at reagere hernede på jorden. Kernerne de er jo positivt ladet, og derfor vil de frastøde hinanden, ligesom de her 2 magneter gør, som jeg har liggende. Selvom jeg virkelig presser til her, så er det altså svært at få dem sammen. Det er det samme, når man vil have en deuteriumkerne og en tritiumkerne til at smelte sammen. Det kræver en meget høj hastighed, og også at de rammer hinanden lige på den rigtige måde. Vi kan simpelthen ikke lave et tryk, der er lige så stort som oppe i solen. Og derfor må vi op på langt højere temperaturer, et sted omkring 200 millioner grader. Og så må man også have meget høje tætheder af brint. Alligevel så er fusion af deuterium og tritium den enkleste kerneproces at lave hernede på jorden. Det har jo vist sig at være ret nemt at lave fission, sådan som man kender det fra traditionelle atomkraftværker. Der bombarderer man tunge stoffer, som f.eks. uran med neutroner, sådan at stofferne spalter og giver noget energi. Derimod har det, på trods af 30-40 års forskningsindsats, været langt sværere at få de lette brintatomer til at smelte sammen, og det har krævet større og større eksperimenter. I 60'erne og 70'erne kunne forskerne på Risø selv lave forsøgsopstillinger som denne lille fusionsreaktor, og på den måde bidrage til fusionsforskningen. Men i dag er forsøgene blevet så store og avancerede, at de kun kan udføres på store anlæg. Derfor har Henrik Bindslev taget os med til England. I dette idylliske engelske landskab nær Oxford, hvor fortiden synes at flimre forbi, bliver fremtiden udtænkt. Landevejen ender ved en kontrolpost og en sikkerhedsvagt. Hey Jack, you know where you're going? Yes, to the jet main building. Og ja, vi har tilladelse til at filme verdens største fusionsforsøgsanlæg. JET hedder det. Joint European Torus. Det er alle EU-landene og Schweiz, der har slået sig sammen for at bygge og drive anlægget. Godt 400 videnskabsfolk er fast beskæftiget på JET, og der kommer forskere fra hele Europa for at lave deres forsøg her. Henrik Bindslev har selv arbejdet på JET i 10 år, og han kender vejen til fusionsreaktoren. Ja, nu går vi jo op oven på JET, og der skal ikke ryge noget af vores skidt ned på maskinen. Den holdes meget rent, så derfor er det faktisk for at beskytte maskinen mod os, at vi nu lige skal tage nogle dragter på. JETs fusionsreaktor fylder væsentligt mere end Risøs lille reaktor fra 70'erne. Men fælles for dem begge er, at det varme plasma bliver holdt på plads af et avanceret magnetfelt, som man kalder en tokamak. Nu er vi 0,5 meter fra plasmaet, som er lige derinde. Plasmaet det er en temmelig livlig størrelse og temmelig svær at holde på. Faktisk lidt ligesom en sprællende våd sild. Den måde, vi holder på plasmaet på, det er ved hjælp af magnetfelter, som bliver lavet i kraftige spoler. Og her er en af spolerne, som vi bruger til at holde på plasmaet med. Inderst i tokamakken er selve reaktorkammeret. Tokamakkens kammer ligner slangen i et bildæk, men med stærke magnetfelter omkring. Her kan det ekstremt varme plasma svæve uden at røre væggene i kammeret.
Når plasmaet er varmet op til over 100 millioner grader, går fusionsprocesserne i gang. Fusionsenergien afsættes som varme i afskærmningen. Når man engang skal lave et egentligt fusionskraftværk, så er det meningen, at denne varme skal ledes fra kammeret gennem et kølesystem med kølevæske til en turbine, der ligesom i et kulfyret kraftværk producerer strøm til elnettet. Vi skal varme plasmaet op til 100 millioner grader. Det gør vi blandt andet ved hjælp af denne her partikelkanon, der står i hvidt hernede, hvormed vi skyder partikler med meget stor hastighed ind i plasmaet. Man bruger også strøm, radio og mikrobølger til at opvarme plasmaet. Her ser vi fusionsprocessen i gang inde i reaktorkammeret. Når fusionen kører godt, er plasmaet næsten usynligt. Gosh, that's quite a pulse, isn't it? Og vi kan først for alvor se det, når der er kommet så mange urenheder i plasmaet, at fusionsprocessen er tæt på at gå i stå. I kontrolrummet overvåger forskerne plasmaet under forsøgene. Men når man nu arbejder med ekstremt varm plasma, som er vanskeligt at kontrollere, betyder det så ikke, at der er en risiko for kernenedsmeltning, som man kender det fra ulykken på Tjernobyl? Nej, det kan der ikke. Hvis et plasma nemlig går hen og bliver for varmt, så falder reaktionsraten faktisk i plasmaet, og dermed dets energiudvikling. Men videre er det sådan, at hvis et eller andet går galt med vores systemer, og vi taber kontrollen over plasmaet, så rammer det væggen, og så afkøles det prompte, og så slutter processerne. Men alle reparationer i reaktorkammeret skal foregå med robotter, for når tritium og deuterium fusionerer, bliver kammeret radioaktivt. Og selvom radioaktiviteten er meget lavere end i et traditionelt atomkraftværk, så har det alligevel været en vigtig opgave at udvikle JETS-robotter, så de kan arbejde så nøjagtigt og så præcist, at de kan udføre alle reparationer. For et fusionskraftværk, som skal køre hele tiden, ja, der vil ikke alene kammeret, men hele reaktorhallen blive radioaktiv. Og når kraftværket engang er udtjent, så vil radioaktiviteten stadig være der. Den vil holde sig i cirka 50 år. Efter den periode vil farligheden af radioaktiviteten i et fusionskraftværk være mindre end den tilsvarende radioaktivitet i slaggerne fra en tilsvarende kulkraftproduktion. Derudover kommer, at materialerne, som var radioaktive, som reaktoren var bygget af, de kan så genanvendes til produktion af den næste generation af fusionskraftværker. I 1997 fik forskerne på JETS et afgørende gennembrud. Det lykkedes dem at lave en fusionseffekt på 16 megawatt. Det svarer til at kunne levere strøm til 8.000 personers elforbrug. Forsøget i 97 viste, at fusion rent faktisk finder sted i et plasma, og at vi kunne producere en betydelig mængde fusionsenergi. Men det hører med til historien, at det nærliggende kulkraftværk måtte levere 25 megawatt strøm til at opvarme plasmaet. Altså langt mere end de 16 megawatt plasmaet kunne producere. Og også i dag må JET bruge strøm fra disse højspændingsledninger, for forskerne er ikke nået til det punkt, som de kalder break-even. Det punkt, hvor fusionen begynder at producere mere energi, end plasmaet får tilført. Men hvorfor er fusionsforskerne ikke nået længere, når de i 1950'erne troede, at et fusionskraftværk ville stå klar i løbet af et par årtier? I 50'erne troede man, at et plasma leder energi igennem sig på samme måde, som varme ledes igennem en kobberstang. Men det har vist sig, at plasmaet faktisk er meget mere farverigt og drilsk, og faktisk leder varmen igennem sig, ligesom stormvejr transporterer energi i vejret. Og på mange måder er plasmaet lige så besværligt og kompliceret at forudsige opførelsen af, som vejret er. Det helt store problem er, at energien løber ud af plasmaet med lynets hast. Og det svarer til, at når man hælder kaffe op i en kaffekop,
ja, så bliver kaffen kold i samme øjeblik, den rammer koppen. Og det er lige præcis fusionsforskernes problem, hvor sådan en typisk kaffekop vil holde på varmen men 10-12 minutter før kaffen er blevet kold igen, ja, så går der kun 1 sekund, før al den energi, som er tilført plasmaet, er fisset ud igen. Nu behøver plasmaet altså ikke at holde på varmen lige så godt som sådan en kaffekop. Hvis bare der går mere end 6 sekunder, før al den tilførte varme er løbet ud igen, ja, så giver processen overskud. Ligesom sådan et stearinlys her, det holder jo også sig selv i gang, når man først har fået det tændt. Men fusionsforskerne, de står altså på det stade, hvor de hele tiden er nødt til at tænde lyset igen og igen. For at de kan nå frem til et lys, som kan holde sig selv i gang, ja, så er de nødt til at bygge et langt større forsøgsanlæg end JET. Selvom JET udefra ligner et kraftværk, så tag ikke fejl. JET er kun et fysikforsøg. Her på JET har man kun kunne holde fusionsprocesserne i gang i få sekunder. Der er stadig meget langt til et egentligt elektricitetsværk, der kan køre kontinuerligt dag efter dag. Og så er JET for øvrigt slet ikke stor nok til, at forskerne kan tage det næste skridt i udviklingen mod et kraftværk. JET var allerede et meget stort skridt, dengang det blev designet, men man vidste godt, at det ikke var hele vejen. Nu har vi så lært en hel masse og er klar til at lave det næste skridt. Forskernes næste skridt hedder ITER. Det betyder vejen på latin. ITER er en større og mere moderne udgave af JET og kommer til at koste 35 milliarder kroner. ITER skal bygges i et internationalt samarbejde mellem EU, Schweiz, Kina, Japan, Korea, Rusland og USA. Ved du, hvad det er for nogle dele, at Søren han arbejder på lige nu? Hjemme på Risø er fusionsgruppen med til at designe ITER. Hvad vi kan se her, det er en computermodel af ITER, altså den, som ITER vil blive bygget ud fra. Der er en hel masse grupper rundt omkring i verden, ligesom os, små grupper, som sidder med den samme model og designer deres systemer. Med ITER skal forskerne vise, at de kan komme forbi break-even. Det punkt, hvor fusionen skaber mere energi, end man bruger på at varme plasmaet op. Ja, faktisk skal ITER sende 10 gange så meget energi ud, som det bruger. Men er det realistisk? Jamen, jeg er optimist. Nu har vi udforsket et meget, meget stort område af forskellige typer plasmaer. Vi har fået lavet modeller, som beskriver vældig godt, hvad der foregår i den her brede vifte af plasmaer. Men der er en risiko, det er forskning. Et af Risøs bidrag til fusionsforskningen har netop været at lave præcise computermodeller af, hvordan plasmaet opfører sig. I denne computersimulering ser vi, hvordan plasmaet er uroligt og turbulent, og pludselig nærmest kan boble over og smide energi og partikler ud. Det er vigtigt at kunne forudse, hvornår og hvorfor det sker, da sådanne udbrud i værste fald kan få fusionsprocessen til at gå i stå og skade væggene i reaktoren. Og hvor plasmaet i JET fylder 100 kubikmeter, ja, så skal ITERs plasma fylde 850, hvilket gør det endnu vigtigere nøje at kunne kontrollere plasmaet. Når fusionen kommer rigtig i gang, vil der blive skabt en masse heliumkerner, der flyver rundt i plasmaet med stor fart. Disse hurtige heliumkerner, eller alfapartikler som de også kaldes, giver ekstra fart til tritium- og deuteriumkernerne og er med til at holde plasmaet varmt. Men de gør det også vanskeligere at kontrollere plasmaet, og når en heliumkerne tilpas mange gange er stødt ind i tritium- og deuteriumkernerne, ja, så bremses den op og er i vejen og skal ud af plasmaet. Det Rikke viser her, det er et system, som vi på Risø arbejder med at udvikle, som skal måle, hvad alfapartiklerne, der er lavet i fusionsprocessen, hvordan de opfører sig i plasmaet, hvordan de bevæger sig rundt ind i plasmaet, hvad deres hastighed er. Risøs måleinstrument skal sidde i ITERs reaktorvæg, og herved håber forskerne at kunne kontrollere plasmaet i ITER og på den måde tæmme fusionsprocesserne. Ja, der kan man allerede se de mange bølgeledere der. Det vil tage 10 år at bygge ITER, men ligesom JET er ITER kun et fysikforsøg. Det skal vise, hvordan man laver det første testværk, der producerer strøm til elforbrugerne.
Og det er tidligst om 40 til 50 år, at vi for alvor får glæde af at efterligne solens kraftværk her på jorden. Fusionsforskningens grand old man her i Danmark har været med i fusionsforskningen på Risø siden 1958, og han er stadig aktiv som seniorkonsulent på Risø. Velkommen til dig. Tak. Der er jo en vis usikkerhed ved det her projekt. Er det virkelig værd at smide så mange penge efter fusionsforskning? Ja, det synes jeg bestemt, det er. Det er meget væsentligt for verdenssamfundet, at vi har energi nok til rådighed. Har vi det ikke, går det galt med politiske konflikter, det går galt med vores industri og vores velfærd. Og fusionsenergien har potentiale til at være med til at løse energiproblemet for os på lang sigt. Ja, for det skal jo så gå ind og erstatte de fossile brændstoffer som kul, olie og gas. Men man kunne jo synes, at hvis man nu tog de samme penge og smed efter alternative energikilder som sol og vind og vandenergi, ville det ikke være bedre eller lige så godt? Det skal vi gøre, men det vil hverken være bedre eller formodentlig heller ikke lige så godt. Vi har kul, olie og naturgas til langtidsforbrug nu. Men i løbet af en menneskealder, så vil de begynde at løbe tør. Og så skal vi have en anden energikilde, som kan overtage det. Og de potentielle muligheder, vi har for virkelig at dække vores energiforbrug, det kan blive fusion, som vi håber på. Det kan være solenergi, og det kan også være atomkraft. Det kan også være atomkraft, ja. Ja. Men hvorfor så ikke satse på for eksempel sol? Ja, fordi hvis vi skal dække en stor del af vores forbrug med solenergi, så bliver det meget, meget store arealer, vi skal dække med solceller, og det bliver meget dyrt. Så det er næppe som muligt at bruge solenergi som en erstatning. Det bliver meget dyrt i hvert fald. Hvad så med brint for eksempel, og brændselsceller og sådan noget, som vi jo også har? Jamen, hverken brint eller brændselsceller er jo primære energikilder. De kræver på en eller anden måde, at vi får anden energi til at fremstille for eksempel brint til vores transportmidler og den slags ting, hvor det kan bruges. Og brændselscellerne, det er heller ikke en primær energi. Det er bare en bedre måde at udnytte de energikilder, vi har. Ingen af disse to ting kan erstatte kan løse vores energiproblem på lang sigt. Hvad så? Nu er det jo tredje verdens lande. De oplever et eksploderende energibehov. Er der nok i fusionsenergien til at dække det også? Jamen absolut. I fusionsenergiens brændstoffer, deuterium og tritium, som vi har hørt, der er masser af dem. Så der er ikke noget problem med, at vi ikke kan få brændstof nok. Der er derimod en mulighed for, at vi på længere sigt i fusionskraftværker ikke ønsker at fortsætte med at bruge deuterium og tritium, men måske andre processer. Og der kan helium for eksempel være en mulighed, og helium har vi masser af for eksempel på månen. Så må vi det op. Tak skal du have. Rejser det her flere spørgsmål, så sidder forskeren på Risø klar til at svare på vores hjemmeside dr.dk/videnom i den kommende uge. På vores hjemmeside der kan man også gense det her og tidligere programmer og finde links til meget mere viden. I næste uge kan man få syn for sagen. Alle øjne er nemlig grundlæggende ens, og derfor har forskerne begyndt at pille øjne ud af alt fra vandmænd til køer. Det giver ny viden, der måske kan hjælpe robotter, kameraer, ja selv